Ja, jeg langt er at bede mig at fortælle noget om, hvordan Martinus åndsvidenskab har forvandlet mit liv. Og dette er på samme tidspunkt faktisk meget svært og samtidig meget lidt. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skulle gøre, uden at jeg havde mødt Martinus. Jeg kan slet ikke bære tanken. Fordi det er jo derfor, det er fantastisk, altså, at mit liv blev velsignet med mødet med den verdensskilløser. Og i dag er jeg klar over, at det hele har været planlagt fra begyndelsen af, at jeg skulle møde Martinus i dette liv. For det meste af min repetitionsperiode førte mig hen imod det møde. Martinus fortæller jo, at vi fra vi bliver født og tager til omkring 30 års alderen, der repeterer vi vores tidligere liv. Og det vil sige, at altså det sidste liv bliver repeteret omkring 28-30 år. Og derefter er vi så helt voksne og kan starte rigtigt på vores nuværende liv. Og på mit eget vedkommende, der fra jeg var 12 til jeg var 26, der søgte jeg efter den åndelige sandhed i alle dens afskygninger, men fandt kun begrænsede indsigter. Og først ved møde med Martinus og koncentreret læsning af livets bog og anden litteratur, der blev det så åbnet op for flere og flere åndelige forståelser. Og de fortalte om mange, mange livs søgen, der i dette liv kulminerede med mødet med Martinus åndsvidenskab. Op til jeg mødte Martinus i 1976, der læste jeg alt om åndelig viden fra hele verden. Og mange af de spørgsmål, jeg havde om, hvordan man skulle leve sit liv på den rigtige måde, de blev så besvaret undervejs i den 14-årige periode mellem 12 og 26 år, da jeg mødte Martinus. Men der var stadigvæk mange ubesvarede spørgsmål. For eksempel kunne jeg ikke forstå, hvorfor det skulle være så svært, som det jo er, at være et godt og kærligt menneske. Jeg prøvede hele tiden på at opføre mig ordentligt, men måtte igen og igen indse, at der var langt igen, før jeg kunne kontrollere min ofte temmelig skarpe svar, når jeg synes, at folk opfører sig temmelig tåbeligt. Og det gjorde mig flov bagefter. Men også frustreret, fordi hvad gjorde jeg forkert? Hvordan kunne jeg gøre det bedre? Da jeg så begyndte at læse i livets bog, så fandt jeg hurtigt svaret hos Martinus. Og spørgsmålet om at være god, det var ikke bare et vildt spørgsmål, men det hænder i endnu højere grad et udviklingsspørgsmål. Og det blev jeg klar over, at jeg ikke bare kunne beslutte, at jeg ville være sød og rar, men at min egen udviklingsvej uundgåeligt ville føre mig derhen. Følelsesenergien, der løb af sporet, blev efterhånden kontrolleret af intelligensenergien, der var voksne på grund af læsning og studier. Martinus har blandt andet foredraget Tankens Magt fra 1941 udtrykt netop dette. Han siger, jeg ved, at der findes væsener, der ønsker at leve i en bedre og bedre verden, og som er ulykkelige, fordi de ikke gør det gode og synes, det hele er håbløst. Men alle kan efterhånden lære at gøre det gode, når de virkelig vil. Og det er min opgave at fortælle, hvordan man kan blive salig. Og jeg vidste nu, at jeg var havnet det rigtige sted og bede her lige siden op til i dag. Hvis jeg husker rigtigt, så har Martinus flere gange sagt, at han ved udarbejdelsen af sit verdensbillede havde taget, hvad der svarer til en eller to håndfulde ris ud af en hel jernbanevogn, for at give os den åndelige viden, som det tredje testamente indeholder, mens han selv havde adgang til hele jernbanevognens indhold eller mere. Alligevel kræver det rigtig meget for os jordmennesker at sætte os ind i disse håndfulde, som med lethed kan beskæftige os fuldtids i flere liv. Det handler jo om at omforme det ufærdige, dyriske menneske til et færdigt, rigtigt menneske, der kun ønsker at være til glæde og velsignelse for alt og alle. Og der er jeg, sammen med resten af forsamlingen, på vej hen. Hvordan griber man det an, når man vil sætte sig ind i analyserne i det tredje testamente? Mange foretrækker at mødes sammen med andre i en studiekreds, mens andre hellere vil læse værket hjemme i fred og ro. Jeg har selv foretrukket det sidste af flere grunde. Blandt andet var jeg dengang alt for genert til at turde åbne munden blandt andre i en studiekreds. Og det er jeg for øvrigt kommet over. Der var dog langt imellem disse studiekredse i 1976, da jeg startede med at læse Martinus.
Og der var ikke mange, der anede, hvem Martinus var. Så det var fint for mig at sidde hjemme i min egen stue og nyde verden. Jeg blev desuden også utrolig privilegeret ved, at jeg fra 1979 og frem kunne diskutere åndsvidenskaben med et par nye venner, der allerede var inde i analyserne. Men det er naturligvis dejligt, at der i dag, ikke mindst på grund af Jan Langekær og hans initiativ, bliver oprettet flere og flere studiekredse rundt omkring i Danmark. I et af de første numre af bladet Kosmos fra 1933 opremsede Martinus på opfordring af en læser 7 vigtige punkter for udvikling af næstekærlighed, som læseren ikke mente var muligt at nå frem til. Men disse punkter er nu 90 år efter lige så vigtige i dag for åndsforskeren, som de var i 1933. Og det lyder som følgende. Udslet begrebet fjender af din bevidsthed. Tag aldrig til genmæle over for vrede, bagtagelse eller andre former for ubehag, der er rettet mod dig. Sig aldrig selv noget ondt om nogen eller noget. Vær absolut sand eller ærlig i alle livets forhold. Vær absolut upåvirkelig af smiger, ros eller dadel. Vær aldrig med til at dræbe, såre eller lemlæste. Lad aldrig din tanke afvige fra at beskæftige sig med, på hvilken måde du absolut bedst kan tjene dine medvæsener. Der udfører du den allerhøjeste form for yoga, eller den fuldkommeneste træning af den del af udviklingen, der er stillet inden for din viljes rækkevidde, og som i forbindelse med den øvrige del af livets egen bearbejdning af din natur, slutligt vil føre dig til den moralske genialitet, eller skabe dig om til at udgøre det fuldkomne væsen, eller et gode menneske. Der er altså nok at tage fat på. Så det er en lang rejse, vi er på her, fra mørke til lys, til kosmisk bevidsthed. Da jeg begyndte at læse livets bog, begyndte der altså lidt efter lidt at ske en forvandling af mig. Fordi jeg hver dag øvede mig i at stoppe negative tanker. Arbejdet er livslangt, skal jeg hilse at sige. Men jeg lagde dog mærke til, at jeg blev mere rolig. Var ikke så nervøs mere. Begyndte at bede for andre. At møde andre med et smil. At stole mere og mere på forsynet. Og derfor ikke være bange for noget som helst. Jeg forstod, at alt var i de bedste hænder. Og at alt lige meget, hvad det var, var det bedste, der kunne ske. Naturligvis har jeg også været igennem diverse udfordringer i mit liv. Men jeg har haft meget lettere ved at klare disse ting, fordi jeg forstod baggrunden for dem. Især det, jeg selv var den første årsag til dem. Og jeg opdagede jo mere, at jeg forsøgte at kontrollere tingene. Jo dårligere gik det. Derimod gled alt som regel i olie, hvis jeg, når problemerne begyndte at tårne sig op, bad en stille bøn til forsyn om hjælp, og så ellers forsøgte at slappe af og stole på, at hjælpen kom. Og det gjorde den altid. Så nu kan jeg med sindsro se frem til at nyde mine sidste år her i denne inkarnation, med jeres arbejde så meget for Martinus' åndsvidenskab, som mine kræfter kan klare. Naturligvis er det vigtigt at læse i det tredje testamente. Så at sige at få det på plads, der for os blot er teori, men for Martinus den selvoplevede sandhed. Men endnu vigtigere er det at kunne bruge analyserne i dagligdagen. At være et kærligt menneske på vej hen imod at blive et rigtigt menneske. Og jeg kender mennesker, der aldrig har læst Martinus, men som alligevel uden at vide det, lever analyserne. De har måske tilegnet sig denne viden som gæster på en anden planet end Jorden. En planet flere tusind år længere fremme i udvikling end vores egen blå planet. Jeg ved det ikke, men det er en mulighed. Der går ikke en dag, uden jeg tænker på Martinus og på, hvad han ville have gjort i den eller den situation. Han er min mentor, som jeg støtter mig til, og jeg er af mit fulde hjerte taknemmelig for, at forsynet lod mig møde ham. Ligesom Jesus havde disciple, han kunne udsende, for at forkynde sit kærlighedsbudskab til omverdenen, således har Martinus også disciple, med største glæde det er at fortælle interesserede mennesker om det tredje testamente. Jeg betragter mig selv som et disciple,
der forsøger at sprede information om verden. Interessant nok siger Jesus til sine 12 disciple, da han sender dem ud i verden. Hvad I har fået for intet, skal I give for intet. Og det er netop det, jeg og mange andre med mig ser, som det gaveprincip, som Martinus levede efter. Da jeg efterhånden havde læst det tredje testamente flere gange, og så hvilke indsigter jeg fik, følte jeg, at godt ville give noget tilbage. Jeg havde fået det for intet, og jeg ville give det tilbage for intet. Men hvad skulle jeg gribe i? Og her kom Jan Langeherr mig til stor hjælp, tak Jan, da han for nok omkring 10 år siden spurgte mig, om jeg ikke havde lyst til at holde et foredrag. Jeg blev først forfærdet, og min medfødte genertighed var ved at overmande mig. Men så tog jeg mig sammen og så dette tilbud som en hjælp til at sige tak til Martinus. Og det er så blevet til mange foredrag, artikler og bogen Livets evige dans. Og jeg håber, at jeg kunne fortsætte lidt endnu. Og til slut vil jeg nævne, at det den 24. marts i år, der var det 102 år siden, at Martinus fik kosmisk bevidsthed og kunne fortsætte og afslutte det arbejde, som Jesus startede for 2.000 år siden, den nye verdensimpuls. Jeg vil også takke Martinus for hans kærlighed til os jordiske mennesker, der gjorde, at han sagde ja til at forlade sit høje åndelige rige og gå ned i materien for at leve et hårdt jordisk liv. Og ord er fattige, når de skal forsøge at udtrykke min taknemmelighed over for Martinus, der fuldstændig har forvandlet mit liv, som ingen andre kunne have gjort. Tak.